Hejsa, Mrs. Didi. Dejligt dårligt, hvis der var nogen, skulle være tvivl. Nå, men hvad det hedder, jeg skal synge et nummer, som den dejlige dotter har ønsket. Det er Alle Mine Venner med Lasse og Mathilde. Og ja, vi kører sgu bare derud af, du. Den kommer her. Der er en dreng i mit kvarter, der ser bedre ud end mig. Og der er en, der spiller fløjte, og der er en, der hedder Kai. Vi har alle sammen cykler, og de fleste spiller bold. Og stærken elsker uden vand derpå, når det er koldt. Du skulle møde mine venner, det er de bedste, som jeg har. Men alle dem, jeg kender, siger, de ligner Jørgens far. Ja, alle dem, jeg kender, siger, de ligner Jørgens far. Ulla kan gå baglæns uden hænder på en stor. Hun har noget, hun vil vise os, når hun engang bliver stor. Der er ingen, der kan tæve Kurt, for han har briller på. Og han er højere end far, så ham tør ikke at slå. Du skulle møde mine venner her i huset, hvor jeg bor. Bare ikke Olga, for hun kalder på sin mor. Bare ikke Olga, for hun kalder på sin mor. Carla, hun har stiftet og en pistol med 4 skud. Børge har en bluetooth, fordi han siger, jeg tror på Gud. Og Ole Unger ævler ned på hjørnet hos fru Spitz. Nu kaster mor med due lort, så skal vi op om lidt. Ja, du skulle møde mine venner. Vi bor i nummer 7. Du må få fru Jørgensens tænder, hvis det jeg siger liv. Ja, du må få fru Jørgensens tænder, hvis det jeg siger liv. Ja, ja, du må få fru Jørgensens tænder, hvis det jeg siger liv. Yeah. Oh, it's still getting off.